Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille Fortnite. Vi skal bare spille solo games, jeg tænker bare, jeg trykker ready. Så kan vi jo håbe på, at I får en win? Det gør jeg nok ikke. Jeg er ikke den bedste til Fortnite. Jeg er okay. Går det helt galt fra starten, så tænker jeg bare, at jeg klipper det ud til, at jeg får en god placering. Altså, jeg plejer sådan nogenlunde at få top 10, så det har en okay chance. Men ja, det er lidt længe siden, at jeg har uploadet. Jeg ved godt, jeg har uploadet her for nogle dage siden, men ja, der var en måneds mellemrum. Og det, ja, jeg har bare lige haft brug for en pause, hvor jeg skulle tænke over nogle ting, hvad jeg skulle lave og sådan noget. Men jeg lover jer, jeg kommer til at lave mange videoer lige her for tiden. Og jeg har fået skin i Fortnite. Meget nice. Nå, vi lader en frenzy farm. Det synes jeg er et godt sted at lande, selvom der er lander mange. Men ja. Pyt med det. Og jeg har faktisk arbejdet lidt med, hvordan at det ser ud i kvaliteten på skærmen. Så det har jeg prøvet at arbejde lidt med. Og skriv lige i kommentaren, hvis I synes, det er blevet lidt bedre. Jeg synes, det bliver okay meget bedre. Så ja. Det var også meget fint. Hvad hedder det? Der er sket mange ting siden, at jeg uploadede sidst. For det første, så er jeg nået meget længere med mit ultimate teamhold. Det synes jeg er meget godt. Andet, så er jeg blevet meget bedre til Fortnite. Så det er også godt. Det er første gang, jeg prøver at spille solo selv. Så det... Nå, vi lander i hvert fald her. Han i Frenzy Farm. Der var en chest. En grøn pump. Fint nok, fint nok. Der var en blue tag. Så jeg har da ikke ved, så kan jeg bedst lige tag. Det kan jeg bare bedst lige. Det synes jeg er det bedste. Nå. Og det skal lige siges, når jeg skal bygge. I skal ikke forvente, at jeg er verdens bedste. Jeg er fin nok til at bygge, men ja. Så det er heller ikke vildt. Men jeg håber på, at jeg kan få et win. Hvad er det, jeg ser herovre? Kunne godt lide en blue tag. Det er det også. Jeg tager bare skuddene. Fordi jeg har lavet en. Jeg kan ikke rigtig bruge to til det store. Jo, hvis den skal lade, men det magter jeg sgu ikke rigtigt. Nå. Det var da fint, jeg er ikke død. Jeg er top 80. Hvad er der en chest? Big. Jeg tager den ikke nu, hvis vi finder minis. Se. Jeg har ikke engang nogen af jer. Det burde jeg nok finde. Nå. Det finder jeg om lidt. Forhåbentlig. Jeg ved godt, at I måske tænker at tage den der burst, men jeg havde burst. Så det gør vi ikke. Kan jeg komme op? Ej, pis. Hvad er sådan der? jeg overvejer også lidt. Det er fordi, jeg ved ikke, om I kan huske den video. Men mig og Villas, vi lavede en video for noget tid siden. Noget, hvor vi spillede... Legendary Tactical. Mig og Villas, vi lavede en video for noget tid siden. Hvor at vi spillede duos. Og så var der også en, hvor det var, vi lavede boxfight. Og hvad hedder det? Den fik 4 likes, og vi sagde, hvis den får 4 likes, så laver vi en serie, hvor vi spiller alt muligt forskelligt den på Fortnite. Så den har fået 4 likes, så vi skal snart til at begynde den serie. Så jeg håber, I vil følge med på den. Jeg tror, vi vil lægge en del tid i den, fordi vi vil også gerne have gode placeringer. Vi gider ikke bare, vi er nummer 20. Eller nej, ikke nummer 20. Vi er nummer 50. Nå, tak fordi I så med. Ej, det gider vi ikke. Så vi kommer til at lægge tid i det, hvis vi ikke får en god placering. Vi fortsætter, indtil vi får en sådan nogenlunde placering. Og det samme har jeg også tænkt mig at gøre på mine andre videoer. Jeg overvejer også at få nogen med, så vi måske kan spille squats. Problemet er bare, at jeg skal også styre på, så man kan høre dem og sådan noget. Så det. Men det finder jeg ud af.
I hvert fald. Vi er top 60. Okay, fine. Jeg har en Legendary Tactical. I en helt normal chest finder jeg en Legendary Tactical. Det er alligevel også vildt. Nå. Så har vi lidt Madcat eller noget mini. Eller minis. Kom nu. Og en grøn ager. Okay, fint nok. Jeg kan godt bruge en bedre shop machine gun. Det får jeg nok. Her upgrader. Jeg kan ikke rigtig upgrade det store her. Jeg kunne godt, men... Ej. Skriv også lige i kommentarfeltet, for jeg overvejer det rigtig meget at lave livestream. Det er noget, jeg har overvejet sindssygt meget. Og jeg vil så gerne lave det, men jeg ved bare ikke, om der er nogen, der vil se det. Så please skriv lige, om jeg skal lave livestream eller ej. Jeg vil sygt gerne lave det. Men ja. I skal også forvente, at de kommer til at tage noget tid, fordi... Lav ikke bare en livestream for at spille et game, og så slukker jeg den igen. Det magter jeg ikke rigtigt. Altså, der er mange ting, jeg har overvejet i forhold til det her med de her videoer her. Fordi at... Jeg vil gerne gøre det så godt som muligt, for jer, så det bliver ordentligt at se på. Jeg ved ikke, om I kan huske min serie, det tror jeg godt, I kan. Wolverhampton Wright Premier League trofæet. Det er kvalitet, man kunne dårligt nok se, hvis jeg lavede en finte eller noget, eller scorede. Man kunne dårligt nok se det, så jeg har arbejdet rigtig meget med kvaliteten. Så jeg håber, det er okay. Også i mine tidligere Fortnite-videoer og sådan noget. Man kan bare overhovedet ikke se, hvad der sker. Min Minecraft-serie, der har mange, der har spurgt om noget. Min Minecraft-serie stopper jeg. Jeg aner ikke, hvad jeg skal lave derinde. Der er ikke det store aktivitet. hvad hedder det? Ja, jeg ved bare ikke, hvad jeg skal lave, så det... så det... ja. Undskyld, jeg griner. Der skete bare lidt. Det er sjovt. På en optagelse. Nå, men ja, der sker ikke rigtig det store i Minecraft-serien, så den stopper jeg, og så ved jeg ikke helt. Jeg synes, det var meget fedt i starten, men der skete ikke rigtig det store. Nå, og det blev... det blev rolig akavet. Men altså, det er jo lige der, hvor jeg sidder. Så var der nogle bøger bagved, så kom jeg til at skubbe dem ned, mens jeg bare sidder og spiller. Det var sygt dumt. Hey, vi er top 20. Kom nu. Hey, det der er da ikke meget, jeg skal kolde af. Bare noget af det, hvor der ikke rigtig sker en skid. Andet end jeg snakker. Oj, der er en der. Fik ham. Sådan. Wow, han så mig ikke engang. Det er en ting, jeg undrer mig rigtig, rigtig meget over. Hvordan han ikke fik mig. Han fik ikke engang øje på mig. Og hvordan han så er nået så langt, det giver heller ikke helt nogen mening. What, jeg er fuld 3? Nå, nice. Det har jeg slet ikke set. Sorry, hvis jeg hoster meget i den her video, jeg blev forkølet. Nej, det er han. Han er low. Fik ham, så er det han. 2 kills. Okay, det bliver bare en video. Det bliver bare det her, vi er især lige nu. Jeg skal bare klippe det lidt ud. Egentlig noget af det kedelige. Jeg går ind sammen der. Sådan, jeg fik ham. Burst, ja. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke så vild med burst. Launchpad. Vildt nok. Hov! Okay, vi tager den lige. Vi er top 10. Nå. Vi skal ind for stormen. Og vi har 3 kills. Sindssygt nok. Og nu kan jeg slet ikke se noget nærmest, fordi det bare er... Hvad hedder det? Fordi det bare er så lyst på min skærm lige nu.
I er fast, der ikke får lyst til. Jeg vil helst ikke opdages lige nu. Bare fordi jeg er ikke den bedste, så jeg tør ikke rigtigt. Eller jo, jeg tør godt. Men jeg vil helst undgå fight, fordi jeg ikke er så god. Og har jeg loadet alle mine guns? Burde jeg nok lige til. Jo, det har jeg nu. Super. Okay. Jeg ved heller ikke, om jeg skal lave en FIFA-sag, eller jeg bare skal begynde at grind. Hov. Og jeg bare skal begynde at grind ind på FIFA. Så det er, at grind ind på FIFA, så at jeg kan lave rewards og sådan noget. Nu bliver jeg skudt efter. Hvor er inden for der? Skat 62. Igen. Sorry. Okay. 8200 SP. Jeg dør nok nu. Jeg vil helst ikke dø lige nu. Men ja. Okay. Koncentrer mig lige lidt, for jeg aner ikke, hvor ham der var. Ja tak, fik ham. Ja tak, fik ham. Åh ja, fokus. Ej, shit. Bund. Nej! Nå. Tak fordi I så med her nummer 6. Hvis I kunne lide videoen, like den. Smid en kommentar ved, hvad I skal begynde på. Subscribe hvis I er nye. Og så ses vi næste gang. Hej hej.